På Design School Kolding arbejder vi med bæredygtighed som en integreret del af måden at undervise i design på. Og man kan se, at repertoireet i forhold til, hvordan vi gør det, har udvidet sig, siden vi begyndte for 10-15 år siden, især inden for modetekstil. Man kan sige, at det er nok gået her på stedet fra at være et element i undervisningen, hvor man lægger nogle ting til den måde, man arbejder i processen på, til at blive noget, der er essentielt for hele måden at tænke designkoncepter. Det er også gået fra at være noget, som vi taler specifikt om på modetekstil, til at blive noget, der er blevet en del af både et strategisk indsatsområde, og man kan sige et helt værdisæt for designskolen. Jeg kan give nogle konkrete eksempler på, hvordan designer kan være med til at optimere bæredygtighedsværdien. Det ene kan være, at man simpelthen erstatter materialerne. At man går ind og finder nogle mere bæredygtige materialer. Det er sådan en klassisk måde at gå til bæredygtighed på, og det ser vi ofte i de firma fast fashion virksomheder som H&M for eksempel, eller Bestseller, hvor man gerne vil beholde den måde, man arbejder på, men man vil også gerne være lidt grønnere. Så kan man også gå ind og arbejde med servicemodeller, hvor man skaber abonnementsordninger, for eksempel som vi har set hos Vigga, og hvor man derfor tænker designet helt anderledes fra bunden af, fordi det skal kunne leve længere tid og bruges meget mere intensivt. Og så kan vi se en strømning i forhold til slow design og lokal produktion, hvor designer siger, nu må vi gøre op med det her brug og smid væk, vil vi gerne lave noget, som kan give kvalitet hos brugerne i lang tid. Altså den måde, vi generelt arbejder med bæredygtighed her i Kolding, det er, at vi gør det praktisk. Det giver ikke rigtig nogen mening at sidde og læse en masse og høre en masse oplæg, hvis ikke man får mulighed for at afprøve det. Selvfølgelig er der jo en vis element af det, sådan at det hele er et stort eksperimentarium, fordi de er jo ikke ude i industrien og skal forholde sig til alle de forskellige besværlige ting, der er i virkeligheden. Vi har kurser, hvor de arbejder meget spekulativt og på en måde skal fremskrive, hvad der kan ske, hvis vi fortsætter, som vi gør nu, hvad konsekvenserne kan blive. Vi har også kurser, hvor de arbejder meget materialenært og skal arbejde med nye materialestrategier. Vi har kurser, hvor de arbejder meget tæt med virksomheder og med konkrete udfordringer. Vi har blandt andet en camp hvert år, hvor virksomheder kommer og pitcher omkring SDG 12, om bæredygtig udvikling og produktion og forbrug. Og der får de jo mulighed for at spare med virksomhederne og sætte deres kan man sige, indsigter i anvendelse i en konkret kontekst. I forhold til, hvad der kommer til at ske de nærmeste år, så ser jeg for mig to scenarier, der kommer til at løbe parallelt. Det ene er, at flere og flere designere vil forsøge at tage kan man sige, magten tilbage. Starter måske grupper sammen, starter virksomheder sammen, forsøger at lave en eller anden parallel strategi for at tænke bæredygtighed, og man kan sige ansvarlighed i det hele taget ind. Udfordringen for dem er, at mange af de eksisterende systemer er svært at lave om indenfra, fordi alting hænger sammen. Så det er et meget stort system, man skal gå ind og lave om, og det kan være svært som enkelt designer. Hvorimod, hvis man starter sin egen virksomhed, så er man måske nemmere ved at disrupte systemet på en eller anden vis. Men på den anden side har vi også brug for designer, der bliver inviteret ind i virksomhederne og kan være med til at gøre tænkningen mere grøn og mere bæredygtig og mere ansvarlig. Og heldigvis ser vi også en større og større, kan man sige, samfundsmæssig debat omkring de her emner. Så jeg håber virkelig, at virksomhederne vil invitere de unge ind, for de har så meget at byde på.